Næste. Han krydser en anden end Koldberg. Den er formentlig din klokken 7. Nej, den er din. Venstre side. Næste Andreasen. Jeg fortsætter den kurs. Og jeg bliver snart. Jeg fik crack. Og confederate. Okay, jeg fik en type, der hed Amateur. Nå, det er sådan en af de nye badges. Tillykke. Ah, ham der, man lå lige. Dragon Unleashed. Lad os se, 120 hits, 9 incaps, 5 destroyed og 11 brænde. Sådan.